Video vil jeg give dig nogle hints til, hvordan du kan løse opgave 4, den her PHP-opgave. Og vi har den her mentalist side, hvor det skal være muligt at klikke på et menupunkt, og så kan man så se, hvilket menupunkt er det aktive. Som vi kan se, så er det hele lavet om til PHP, og det er også inkluderet i sådan en header. Så jeg vil ikke lave den her opgave, men jeg vil lave noget, der er tilsvarende. Bare med et par enkelte sider, så du kan forstå konceptet, og på den måde kan du komme videre med at løse opgaven. Over i min indeks PHP, der skal jeg lave en header som det første. Så jeg vil lave en ny mappe til include, hvor jeg vil lægge mine include filer. Og inde i den include, der vil jeg så tage det øverste herop, og så i stedet for, så vil jeg lige lave en PHP-blok, og så skrive include, og ind i include-folderen, og så vil jeg så tage den fil, der hedder header.inc.php, sådan der. Så inde i min include-folder, der vil jeg så oprette en ny fil, der hedder header.inc.php, og sætter det her ind. Så nu har jeg en side, som vi kender, med en include heroppe, og så en body hernede. Og her der vil jeg så lige skrive, at det her, det er så min første side, det er min indeks-side. Og inde i min header, der vil jeg så også lave en navigation. Så jeg skal lige have min body med over der. Sådan her. Og så herinde i min body, der vil jeg lave en header. Og i den header, der skal så være en eller anden form for navigation. Og typisk der vil vi have sådan en unordered list med nogle list items. Og der skal vi så have mulighed for at linke til index.php, og det skal så være til forsiden. Og vi slutter vores link af, eller vores listeelement af, og så tager vi så et listeelement mere, hvor vi laver et link til en side, der hedder about.php. Sådan. Det er sådan en liste, som vi kender og elsker den. Og når vi er på den første side, så skal jeg så have mulighed for at sige, at det her link, det skal være det aktive. Og det venter lige lidt med at style den. Vi kan lige lave en kopi af vores indeksside ved at trykke Command D eller Ctrl D på Windows, og så kalder vi den for about.php. Og about, der skal selvfølgelig stå noget andet herinde, det skal stå om mig. Sådan her. Så når vi kigger på den her side, så vil vi se, at der står om mig, og vi har 2 links heroppe. Og hvis det er, at vi går tilbage igen og kigger på indekssiden, så vil den se sådan her ud, indeksside der, og vi kan klikke på mig, og vi kan komme frem og tilbage. Så umiddelbart så fungerer den fint nok. Lad os lige gå ind og lave lidt styling på det her. Lad os sige, at vi laver en, der hedder Aktivt, altså et menupunkt, der er det aktive, og det giver vi så en background, der er sort, og en color, der er hvid. Og så kan vi lige gå ind i headeren, og så bare lige for at se, om det virker. Vi sætter en class på, som er aktiv. Der. Så nu er det altid forsiden, som vil være den aktive. Så lad os prøve at åbne vores browser herover og så se, at nu er forsiden aktiv, og når vi klikker på den her, så er den så aktiv. Og det er så det her dynamiske, vi skal have ind, at den skifter ned til den her om mig, når vi er på den about-side. Så det første vi gør i vores header inc PHP, det er, at vi finder ud af, det vi har brug for at finde ud af, det er, hvilken side vi er på. Og i øjeblikket, der vil den altid vise den aktive, når den er, uanset hvilken side den er på, men vi ønsker, at det skal skifte sådan, at den aktive,
det også skal komme herned. Altså hernede på about, når det er den, der er den aktive. Så vi skal have fundet ud af, hvem der er den aktive. Altså hvem er det, der er den i øjeblikket. Så vi kan bruge PHP til det formål. Og i PHP der har vi forskellige funktioner, vi kan benytte os af. Og en af de funktioner, det er sådan en funktion, der kan sige noget om, hvor er vi henne i øjeblikket. Altså hvad er det for en URL, vi har. Så vi kan lave en variabel, der hedder URL. Og der kan vi så spørge vi kan spørge serveren, hvor er jeg henne. Og vi kan bruge det der hedder en superglobal, der hedder $_server. Og du får meget mere at vide om superglobals senere hen. I første omgang, der kan vi bare lige nøjes med at vide, at der findes noget, der hedder superglobals, og at der er en, der hedder $_server. Og den vi skal have fat i, den her, det er den, der ligger hernede. Den, der hedder PHP self. Sådan en der. Og PHP self, vi kan lige prøve at lave en echo af den, hvad den egentlig gør. Bare lige for at skrive den ud, og så kan vi så lige se, hvordan det ser ud her i vores browser. Her der får vi at vide, at vi er inde i en mappe, og det svarer egentlig meget godt til det heroppe, der står heroppe. Vi er inde i en mappe, der hedder 2013-1-SEM, og 05 PHP og PHP 07 aktiv menu, index.php. Og det vi er interesseret i at finde ud af, det er den her om. Kun den her. Vi er ikke interesseret i alt det andet. Så på en eller anden måde, så skal vi sortere alt det andet fra. Så nu har vi udskrevet den her URL. Den kan vi lige lade stå lidt. Vi kan eventuelt lige gøre det, at vi sætter den ind i en paragraf. Så bliver der lidt luft på begge sider af den. Sådan. Så kan vi, for at vi kan finde ud af, hvad der er det sidste element, så kan vi sørge for, at den her tekst, som den her URL nu består af, altså den her over, den kan vi, som man siger i PHP, eksplodere. Vi kan dele den op i de dele, som er adskilt af en skråstreg. Så vi ser, der er en skråstreg her imellem forskellige dele, og så kan vi tage den sidste del herover. Så vi vil finde de her dele ved at lave en ny variabel. Og den variabel, den kalder vi så URL_array. Fordi vi får et array tilbage her. Og vi bruger den PHP-funktion, som hedder explode. Og den skal så sørge for at eksplodere den her tekst op. Og det skal den gøre ved at bruge skråstreg som adskiller, eller som delimiter, som det hedder. Og så er det så den, der hedder URL, vi godt vil adskille. Så nu har vi et array. Og hvis vi bare her skriver echo URL array, så får vi kun at vide, at det er et array, vi har med at gøre. Vi kan lige prøve at gøre det her. Sådan her, så får vi at vide, at det er et array. Tak for det. Men vi kan ikke bruge den oplysning til særlig meget. Vi har brug for at vide, hvad er der inde i det her array. Og når vi skal gøre det, så skal vi i stedet for at skrive echo, så skal vi skrive print_r. Så kan vi bruge den funktion, den PHP-funktion, til at se, hvad er indholdet af det her array. Så lad os prøve at gå over og kigge igen og se. Nu fik vi at vide, at der er 5 elementer. Der er et tomt element her, altså på position 0, der har vi noget, der er tomt. På position 1, der har vi 2013-1-SEM, og så videre, så videre, så videre. Og så er det den her over, vi ønsker at få fat i. Og for at vi kunne få fat i den, og det er jo ikke sikkert, at der er 5 elementer hver gang. Det kan jo godt være, at vi flytter over på en anden server i en anden mappe, at så vil der være 7 elementer, altså det kan være 7 foldere ind. Det kan også være, at der er 2. Så vi er nødt til at have en eller anden form for måling, pejling på, hvor mange elementer er der i det her array. Så vi gør det, at vi spørger på, hvor mange er der egentlig. Vi kan spørge count array. Vi kan lave en variabel, der hedder count array, som bruger den funktion, der hedder count. Og så spørger vi på, kan du ikke lige tælle det her URL array for mig? Sådan. Og det tal vi får ud af det her, det skal vi lige have skrevet ud. Så vi laver lige sådan en echo, og så laver vi lige en paragraf rundt om, ligesom før, hvor vi udskriver den, der hedder count array. Det er bare så, det kommer til at stå på hver sin linje, så det er til at se, ellers kommer det til at stå lige efter hinanden. Så
Vi ruller herover igen, og så kan vi se, at der er 5 elementer. Og det er så fordi, vi starter på position 0, og når vi tæller 0 med, så bliver det selvfølgelig 5, når vi slutter på 4. Så vi er interesseret i at få fat i nummer 4 i rækken. Og hvis vi kan tælle, at der er 5, og vi skal have den sidste i rækken, så vil det jo så være 5 minus 1. Eller sagt på en anden måde, det vil altid være den, der hedder count array minus 1, vi skal have fat i. Så vi kan prøve at finde ud af, hvad ligger der på count array minus 1. Og når vi skal lave et opslag i et array, som det hedder, så skal vi gøre det på den her måde. Vi kan lave en, der hedder this page, altså for at finde ud af, hvad er det for en side, vi er på. Og så kan vi sige, at vi skal slå op i det array, der hedder URL array. Den der, og vi skal bruge det, der hedder count array, som vi nu har fundet ud af, at det var 5, og så skal vi lige trække en fra, så vi kommer ned på 4. Så nu har vi fået at vide, hvilken side det er, og vi kan lige prøve at udskrive den. This page. Og så vil vi se herovre nu, at der står det er index PHP. Og hvis vi går på den her om mig, så kan vi se, at nu står der about PHP. Og det er lige præcis det, vi er interesseret i. Vi er interesseret i at vide, hvor er vi henne. Så vi ser, at den skifter hele tiden her. About og index. Den information, hvilken side vi er på, den kan vi bruge til noget. Fordi nu kan vi spørge hernede, hvis du er den der, så skal du have en klasse, der hedder Aktivt på dig. Hvis ikke det er dig, så skal du bare ikke have noget. Så vi kan gøre det på flere måder. Vi kan lige gøre det på den lange måde først. Vi kan lave en variabel her, eller vi kan lave en PHP-blok som det første. Og så kan vi spørge, if this page er lige med, og der bruger vi så dobbelt lige med i PHP til at tjekke et eller andet. At hvis det er index.php, så den variabel, som vi kalder for Aktivt class, den skal være lige med Aktivt. Og hvis ikke det er den, så kan vi bruge det, der hedder else. Så siger vi, at Aktivt class, den skal ikke være noget. Så nu kan vi altså tjekke det hernede, og så kan vi sige herinde, at den class, som vi skal bruge, den skal vi lige skrive ud her. Vi kan skrive echo Aktivt class. På den måde kan vi blande HTML og PHP. Så heroppe der finder vi ud af, at index PHP vi er på. Hvis det er det, udskriv den her. Det samme kan vi gøre hernede. Vi kan lige kopiere den ned her, og så sætte den lige før vi lander på den her li dernede. Og vi gør det, som vi gør på den anden. Sæt det ind i den her li. Sådan der. Og så kan vi gøre det samme, som vi gjorde heroppe, at vi lige sætter den her på. Sådan. Så nu tjekker vi altså, skal vi lige ændre den her, det skal være about. Sådan der. Altså først så tjekker vi på, er det index? Hvis det er index, jamen så skal det være active. Hvis ikke, så skal det bare være ingenting. Og hvis det her det er about, så skal det være active, og så sætter vi den her. Og den her variabel, den får en ny værdi hver gang den kommer ned til en ny betingelse hernede. Så vil sige, heroppe der kan det godt være, at den er active, så kommer den herned, så får vi viden, at det her det passer ikke godt, så hopper vi herned, og så bliver den tom. Så i princippet så skulle det her virke. Lad os prøve at se herover, hvordan det så ser ud. Vi er nu på forsiden, altså vi er på index PHP, som vi kan se, og så står der også på forsiden her. Og hernede klikker vi på om mig, så passer pengene. Altså vi kan skifte hele tiden her, og vi har nu det aktive menupunkt sat på. Men den her kode, den er ret omfattende, eller den fylder rigtig meget, og det kan vi skrive på en mere elegant måde. Og det vil jeg gøre hernede, så vi kan se begge to på en gang. Så jeg vil lige slette det her, vi har skrevet her. Og den der vil jeg også lige have slettet. Så hvis det er hernede, hvis det er, at vi er på den her side,
der hedder about, så skal vi udskrive det her. Og vi kan gøre det, i stedet for at vi laver en variabel, der hedder active class, så kan vi spørge på en anden måde. Og det gør vi ved at bruge det, der hedder en ternary operator. Altså hvor vi siger, at hvis det her inde i parenteserne, det er sandt, så skal den gøre det, der står her. Altså lige efter spørgsmålstegn. Hvis ikke, altså det vil sige, hvis vi er herovre, så skal vi gøre det, der står her. Så vi kan spørge på her, if this page er lige med about.php, så skal vi udskrive Aktivt imellem de her to quotes. Ellers så skal vi bare lade være med at skrive noget, altså så skal den bare være tom. Så det er præcis det samme, som der står heroppe på 6 linjer. Det kan vi gøre bare her. Så det er en meget mere kompakt måde at skrive det på, men det kræver også, at man lige forstår, at det, der står her, det svarer til det, der står her. Og det, der står her, det svarer til det, der står der. Og det, der står her, svarer til det her. Og så er det så det her om, der bestemmer, hvad skal der ske med det her. Altså det, om der er active, eller om der er en tom en. Og her der beder vi så om at få udskrevet det resultat, der er af den her betingelse. Så hvis den her side, det er about, så skal den udskrive active. Og hvis det ikke er, så skal den bare lade være. Så lad os prøve at se, om det fungerer, uanset om vi bruger den her, eller vi bruger den her ned. Nu står der om mig, og nu står der forside. Så de to måder at gøre det på, er altså enslydende, eller de fungerer på samme måde. Jeg foretrækker selvfølgelig den her, fordi den er meget nemmere at læse, når man lige har vendt sig til, at det er sådan her, det skal læses. Men det er også meget nemmere at læse koden, fordi man slipper for at have alle de her mange linjer kode. Så jeg vil slette den her igen. Og så tror jeg faktisk bare, at jeg vil kopiere den her. Og sætte ind her. Og så vil jeg gå ind her, og så vil jeg ændre den til indeks. Og så vil jeg ændre den her til indeks. Og her vil jeg så skrive forside. Og så tror jeg lige, at jeg vil fjerne alle de her print, r og echo heroppe fra. Sådan at vi ender med lige præcis det, vi har brug for. Altså 4 linjer kode her. Og så en linje for hver af dem her. Så lad os prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Så nu har vi en forside, og vi har om mig. Og på den måde, der kan vi skifte imellem siderne, og vi kan se, hvorfor der er det aktive menupunkt. På samme måde kan du også implementere det over i den der The Mentalist. Den her, det er præcis det samme princip, jeg har anvendt. Det er kun et spørgsmål om at have flere links, og måske en anden styling, eller det er en anden styling, der er brugt. Så god fornøjelse med at løse opgave 4, nu du har fået nogle hints til det.